Nu skal vi se, hvem der kommer rundt i opløbssvinget her. Så den første. Ja, jeg skal bare høre publikum, der skal have fuld fart på, mine damer og herrer. Det er på hjemmebane, Prins Vincent! Endnu en flot sejr, og selv Prins Vincent siger vi på grund af varmen, tænker jeg, det er der også masser af. Og lad os se, hvem der følger efter her. Her kommer nummer 2. Det var Thor, som tog andenpladsen her, og så kommer der ellers meget til at vælge en hurtig løber. Kom ind og se den her slutspurt, mine damer og herrer. Ind på tredjepladsen, og det er William, der havde fart på. Og der venter rigtig, rigtig mange løbere, der skal ind over den her flotte målstreg. Det var det Max, der kom i mål på familiemejlen, som er godt og vel 6,5 minutter gammel. Endnu en hurtig mand i hurtige sko. Velkommen i mål til noget af Elias Signalmer med fra Holbæk. Så tror jeg, at han fra Sønderløs her. Og der er ingen, der vil give sig, men det bliver naturligvis ungdom i form af Magnus-serverer. Sikke en afslutning. Dejligt at se. Her kommer Hansen og Løbe. Der er masser af måleblik på at på Slotsplads. Der har kæmpet lidt noget at prøve sig her. Endnu en slutspurt af de helt vilde, og det er Hugo, der kommer i mål her. Og lige efter ham med en sætter. Det er altså den ungdom, som vi alle sammen skal regne med. Det er dejligt at se, der er gang i den. Her kommer Mark i mål. Jonas. Og endnu en hurtig moment, der giver sig fuldt ud på de sidste meter. Sådan, drenge. Det var William, og jeg tror, det var Oscar lige ved siden af, og så er det første kvinde her på familiemejlen. Så har du styr over lukkeren, så det kan stikker af. Og her kommer endnu en Hugo og Max. Velkommen i målgården og Løbe. Og her kommer Benny i mål og Løbe. Vi får Vilas i mål. Vincent. Birgit. Og her kommer prinsesse Josefine også i mål, mine damer og herrer. Og det er fordi prinsesse Josefine er på stor hånd. Så en flot præstation her ved familiemejlen. Det er jo så dejligt. Og Bison skal op. Og nu kommer hun sgu da mål. Her kommer en færdig mål med en dejlig hånd. Det er noget af det, vi kan lide at se. Det er den glæde, som vi sagde. Børnene udviser her på målstregen. Mark kommer i mål, og Silvia og Matteo. Det er super godt løbet alle sammen. Her kommer Sebastian og Alberto i mål. Alba er i mål. Det samme er Josefine og Julia. Her kommer prinsesse Isabella også i mål. Lad os også lige levere en stor bidrag til prinsesse Isabella. Det er noget, der vi begge prinsesser og prinsesser i mål på den familiefejl. Og her kommer Nina og Sofia og Morten. Og Ida og Kai. Og her kommer Inger. Godt løbet af. Der er masser af hurtige målgivning, som ligger på forældrene.
Her er det Emilie og Merle, tror jeg det var. Her kommer Markus. Endnu en Merle. Lige blik herovre. Her kommer Tristan. Godt løbet, Tristan. Må I få blik her for alle tre? Tak. Og her. Og her, tak. Mads Vincent. Mads Vincent. Og Hannes. Og Noah med de sejeste solbriller indtil videre. Og Viola, og Storm og Luna. Velkommen med til jer alle sammen. Og her kommer Nora og Vilda af mål. Og John og den hårde John. Og Laurits og John bekræfter, det var hårdt. Her er Mante og løbet Mante. Og Vibeke og Asta, som er Asta. Her kommer Mikkel i mål. Og Melanie og Theo. Og Rafa og Christian. Og Karl. Og det er rigtigt, at Rasmus siger, at du er en mega sejr. Det er så godt gået. Hele er i mål. Og det samme er Asger og Vigdis. Velkommen til jer alle sammen. Her over Thea og Mia. Og der bliver kigget med planen. Her er Rose. Og Pernille og Thea, Louise. Her kommer Max. Og Alferde. Og Marlene, tror jeg, der står. Victor. Ja, super godt løbet af jer alle sammen. Christina er i mål. Og her kommer Elliot og Sigurd. Så får vi Frederik i mål. Noah, Emily og Zoe. Sian og Mathilde og Rasmus. Her kommer Ellie. Vincent. Mads Vincent. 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 Ellie og Jens. Så kommer Ludvig i mål, og Emily og Oscar. Og sikrer for at komme hen over målstregen, men det lykkes, så det er sæsonen. Her kommer Carla og Gudmund og Vincent. Og Felina, tror jeg det var. Her kommer Karina i mål. Og så en lille skade her til Oscar, som bliver kørt rundt. Og Sia er velkommen. Og her kommer Aya og Margrethe. Og Agnes og Elin og Frederik. Og her kommer mål og Hugo. Og Vincent og Karl og Henrik. Emilie, tror jeg, der står. Og her kommer Frida i mål. Og Victor. Og Antonia. Og Eline og Esther. Det er så godt løbet alle sammen. Og her er Maja og Carla. Og løbet. Og Anna og Vincent. Og Lukas. Velkommen i mål, Lukas. Og Asbjørn, og Noah og Sofia. Og her kommer Elvira og Aya og Victoria. Og løbet alle sammen. Der er medaljer til alle. Lige lidt længere nede igennem det, vi kalder målgaden. Og så venter der lidt at drikke, som der formentlig er mange, der har brug for. Her er Maja og Miljo og Markus og Oscar. Og var det endnu en Hugo og Sverre og Jelly. Velkommen til jer alle sammen. Det var Fiona, der kom her, og Otto, og Clara, og Arne, tror jeg, og Flora, Amanda, Ashima. Og her kommer Alma og Iben, og Annette og Tina og Leila i godt humør. Godt at se de damer. Og her kommer Knud Anker og Jens og Villa og Leonora. Og Anna og Amat. Og Emil med kokkekrone. Og Molly, Astrid og Frida. Elena er i mål. Velkommen til jer alle sammen. Her kommer Frederik og Emma og Julie. Og Emilie flyver over målstregen. Dejligt at se. Og Erika og Kalle og Ella. Og Mila og Hans og Lille.